Gomiti har en stram og trænet røv. Og Johnny. Og Johnny. Bent. Og Johnny. Bent. Og Johnny. Og Johnny, jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Og Johnny. Bent. Denne kærlighed er forbudt. Vi må hellere lade som ingenting. Jeg tror, at der er nogen, der kigger. Bent. Det er bare homosoldatens Svend. Altså, I gutter, I er bare så søde sammen. Der er nogen, der kigger på så. Det er det altseende øje. Den magiske ged. Jeg er en ged. Jeg ville udrydde hele verden. Og jeg er hans homoven, som vil hjælpe ham. Og jeg knækker en pis. Jeg er den magiske ged, og jeg skal redde verden. Ja, magiske ged. Du reddede verden. Altså. Der sker vist ikke noget i dag, ikke noget spændende i hvert fald. Jeg sidder bare her og keder mig her meget. Åh Gud, hvad er det, jeg ser op i himlen? Nej, hvad skal vi alle sammen gøre? Vi er ved at blive overtaget af UFO'er og sådan noget, og det er slet ikke noget tidspunkt til at være uvenner eller noget, selvom vi alle sammen er homoer. En dag, da det altseende øje bare en dag sad og hang ud for sig selv. O altseende øje, jeg har brug for din visdom. O magiske øje, hvad skal vi gøre mod den slemme ufobuk? Tis på den. Vi skal overtage verden. Pas på, altseende øje. Nu skal vi overtage verden. Nej, for jeg er den magiske ged. Tis. Yeah! Verden er reddet af den magiske ged. Yeah! Og næsten alle sammen er her. Lige om lidt så er de. Gå med. Magiske ged. Ups, var det mig?